Hvilken slags kunst synes I er meningsløs? Jamen, det er der ingen kunst, der er. Det hele skal med. Alt skal udtrykkes, alt skal have lov og have plads. Så kan man diskutere om, hvor det skal have plads og hvornår, men jeg synes, som udgangspunkt, så skal det hele med. Ja. Men der er jo helt klart noget kunst, der giver mere mening end noget andet. Altså, og man har jo sin egen smag på de ting, som vi sådan tænder på rent kunstnerisk. Og jeg kan sådan nogle gange undre mig over, at folk de kan bruge et helt liv på et eller andet, som jeg sådan ikke helt kan se noget i. Men for dem giver det jo mening, og for sikkert for en hel masse andre mennesker. Og det er jo det, der er så dejligt ved kunst, at man ofte... Man taler jo ikke til alle, man taler til nogen. Og dermed vil jeg give dig ret i, at alt har en eller anden berettelse. Jeg synes i hvert fald, det er interessant, at hvis man har sådan, tænker mest i sådan historisk perspektiv, nogle regimer, hvor kunstnere har været underlagt en diktator og skal udføre en bestillingsopgave. At de alligevel ofte finder et eller andet kunstnerisk frihed og åndehul, selv i at udføre eventuelt et portræt af en diktator eller et eller andet andet, så kan de alligevel finde deres små rum for frihed til at fortælle en anden historie i det samme værk. Og det, ja, synes jeg er ret interessant. Og forhåbentligvis er der altid det frirum.